dejligt. Det er mega dårligt. Ja, jeg bare sjovt, vi bliver bare ved med at prøve at få færdig med fangen. Ja, due. Det er fandme taget en 20 minutter snart. En due duer ikke til noget. Du der, jeg har due. Due man. Du der. How do I do? Haha. Du er Daniel Dule med dig. To do or not to do. Det er Hej sammen, Axel her, også kendt som Den Danskeren, og velkommen til Baby Affiliate. I den her omgang, der spiller jeg sammen med Casey, vi spiller på Volga River, og vi spiller War Pigeon. Jeg løber som support, og jeg løber med Barino model 1908, som er en af de nye supportvåben. Det, der er rigtig godt ved dette våben, er, at det har meget ammunition, og kan blive ved med at støtte i rigtig, rigtig lang tid. Jeg håber, vi nyder videoen. Husk at give en like, hvis I gør. Den Danskeren siger, lyd dag. Gør nu. Ind i borg herovre. Yep. Sikre borgen. Hvad lav? Jeg er der med på 6 lige. Jeg rammer den. Ikke godt. Oha. Ham gider jeg ikke at lege med. Det er vildt. Okay, hvem har pitchen? Det har de. Fuck dem, cunts. Vi bliver nødt til at presse dem. Jeg løber igennem skyttegraven over højre. Jeg ved ikke, hvor du er henne lige præcis. Jeg har det. Skud pitchen. Pitchen skud. Så højt. Lad os bare lidt længere på. Fik ham. Tag dem et kill. Så er der en til. Ja, skal du bare tage. Nå, okay. Tag en til. Og jeg er nødt til at skyde, så tager du ham. Var jeg ikke sød? Jo, du er så dejlig. Tak skal du have. Det var så lidt. Ja. De er derovre. Han er lavet, så du skal bare ramme body shot. We have released the pigeon. I dit hjem lort. We have lost the pigeon. Fuck, jeg poner dem med den her. Jeg vandt den mindste gun, jeg kunne finde. Patroni, налетай! Jeg giver dig noget ammo her, det er jo dem. Nå, der er en på højre. Har det. Vi har også en ven her. Vi ser ham højre. Nedkæmpet. Det er lovely. Ups. Yeah, må du være lige her under? Næ. Martin i halveri. Åh. Jeg bryder mig ikke særlig meget om den, ærligt talt. Jeg skal prøve den, alle andre spil. Hvad sker der? Jeg har en 6-4 score, mand. Det går helvede til. Ej. Mit spread, den ødelagde det for mig der. Og du er flametrooper. Der er rigtig mange rundt om det hjørne der, dude. Bare... snor rundt, altså. Hvad er den fjende, det der? Nej, det var ikke. Au. Bare lige... ja, bare hold dig stille, så du ikke bliver slået ihjel. Au. Pisse inden i bag jer.
Pas på, der er en snipser, der tjekker det hjørne der, så... Hvor er det? Han er lav, ham der. Pas på, du ikke står for alene. Ah! Morter, selvfølgelig. Kom vi ikke derfra? Ja, den tror jeg også. Åh, det bliver rivet. Åh, hvor er det vigtigt! Jeg skulle nok have zoomet ind på ham der. Både bare stå og hipfire en. Okay, de kommer venstre, højre side af kirken. Det var sgu en, det der. Nej, jeg stod. Kig på din højre. Højre, har det. Rigtig en medic. Han døde vist. Kom an, lad være med at være nu. Han prøver at sige bare at undlukke en. Der er rigtig mange her. Thank you. Det var så lidt. Pas på. Jeg gemmer mig lige herinde nu. Okay, jeg smider nogle granater ned til dem. Sådan. Hvorfor er man medic, og så smider man ikke noget fucking medic? Jeg elsker den her gun, man. Den kan bare blive med at skyde. Hvor er det vildt. De skriver besked lige nu. Jeg løber også rundt her. De har taget kirken fra os nu. Bloody Bolsviks. Jeg løber op og prøver at clear kirken. Jeg tænker en der kommer og tager dem på ryggen væk, gør noget. Hvor er du henne, Casey? Jeg står med the pigeon! Yeah! Ah, jeg blev nakket op, jeg var helt alene. Og de tog mig i ryggen, faktisk. Det var ikke så godt. Min plan, den backfired en lille smule. Bare en lille smule. Kan du ikke smide noget ammo på mig, hvis du stadigvæk er... Jo, men det bliver lige nødt til at stå stille, så. Thank you. You're welcome. Jeg tror, det er den største ulempe, det er, at man kun har to mag. Er der så 60 i hver, ikke? Det kunne være værre. Det kunne være meget værre, vil jeg sige. Jeg synes stadig, den... Der er tre. Der ikke noget brugt, så. Ja, så er du ramt rigtig meget. Men du kan jo få så... Hvis du får den opgraderede version, der skal du have 300 kills med den, og så... Og så skal du have... nogle anti-tank mine kills. Så får du 100 skud i hver magasin, så vidt jeg husker. Ikke mange medic på det her. Ej, nej, ikke en medic på holdet. Han er bærer hele holdet, sikkert. Pigeon has been lost. Pigeon taken. Prøv at se hvad du mener, den er fandme ikke særlig god på afstand. Nej, hvis man er vant til sådan noget som MP18'eren eller sådan noget, ja, ikke? Ja, det er jeg, men... Og den, er, den er ikke engang særlig god heller, vel, men forhold til den her. Du er med hele en forstand, at jeg vandt den kamp der. Medic! Mine er medic. Nå. Mine er medic. Oh my god, vi skal have fat i den der flame troop.
Har de fået en nu, eller hvad? Det tror jeg. Yep. Run away. Ja, han er lige her. Oh god. Nej. Prøvede at angribe ham. Yes, fik du ham? Åh, oh, var det vigtigt, mand. Ja. Jeg kom fra den ene side, du kom fra den anden side. Døde, mand. Det er så meget worth it. Jeg kan godt spille sådan en helt close map nu, efter jeg har fået den. Det kan jeg godt forstå. Jeg laver lige. Men i virkeligheden tager alle maps jo close. Du skal bare spille våbnet til hans styrker. Sagde han er død. Midt ud af ingenting. Fordi jeg ikke stod i nogen beskyttelse eller noget. Jeg kan godt lide, at du kan slå mere end én pind igennem med den her. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at bruge den her frem til den der. Jeg synes, at det er den her. Den er for god her, altså. Det er lidt lækkert våben. Nu har vi pigeon. Nom nom nom. Patroni, militai! Der er en lige dernede, dude. Hvis det er dig, der er dernede. Der er to. Oh my god! Okay, vi mangler en pigeon nu. We need to deliver one more pigeon. We need to deliver one more pigeon. Det var en ven. Det var ham deroppe, ikke? No. Nej, jeg gider ikke det. Oh my god, den er shit på afstand, men det er da helt... I told you! Au. I gas, hvor jeg skal bruge hipfire med et våben, der ikke har god hipfire. Det var ligesom ikke så lækkert. Ja, du killsen eller hvad? For jeg synes da ikke rigtigt, du er nede sammen med Pitch her, ja? Jeg ved ikke, hvad jeg laver faktisk. Jeg løber bare rundt og... Du står bare rundt og ved den kirke der. Jeg er en nuisance for fjenden. Jeg sørger for, at de ikke kan... Fuck, der er mange her. Jeg sørger for, at de ikke kan, hvad hedder det, kan skyde Pitcheren for lang afstand, fordi så slår jeg dem ihjel. Sagde han, og var død ved siden af Pitcheren. A pigeon has been located. Okay. Prøv igen her. Er der også der flametrooper lige nu, eller? Ja, det tror jeg. Godt. Der er en eller anden herovre et eller andet sted. Og hvor? Det ved jeg ikke. Jeg er bange. Enemies picked up the pigeon. De er ude venstre for os lige nu, dude. Og bag os måske. Jeg tør. Fuck, jeg blev ramt af til. En mod en mod sådan nogle, hvad hedder det, souls, der har bare ingen chance med det her våben. Nope. Når jeg er helt up close, men hvis jeg er lidt længere ude, så har jeg faktisk en forholdsvis stor chance. Medics der derimod ikke kan finde ud af at ramme, det er ret nemt at slå ihjel. Меня задело. Нужен врач. We have released the pigeon. The pigeon has delivered our message. Вражеский пулемет! Вон там! GG, motherfucker!
Nå, jeg skal til at have noget aftensmad, tror jeg. Det er nærmest, det er en god runde, mand. GGG. Ja, selv tak. Nej, vi ligger nummer 1 og 2, og så er der resten af vores squad. Ja. Man kan sige, at vi carried den squad ret meget, vil jeg sige. Ja. Yeah. Ej, det var sgu en hyggelig kamp. Ja. Yeah. Vi skal have noget fly eller et eller andet, noget kampvogns gameplay på et tidspunkt. Det kunne være fedt. Ved du hvad, det prøver vi at finde ud af en af dagene. Lad os gøre det. Jamen, jeg vil hoppe i en anden kanal, og så vil jeg gå ud og kigge til min mad. Ja, nyd din spare ribs. Thank you. Og det er oksekød spare ribs. Mm.